bare gå ind og tage lootet. Vi bygger et hus op i træet. Jeg har brugt mit dræb til. Jeg har en idé med det. Jeg har en meget god idé. Jeg tror, fordi vi kan godt. Jeg har tænkt mig at lave sådan en bro. Ja, drenge, I skal... Ja, en gangbro, jeg er enig. Fuck, de er tværre så meget med den der lille... I mobber dem. Ud blokken og alt det der. Boys, den er en psykopat. Den er en psykopat ude på blokken der. Fuck, du skulle da grimme, mand. Du skulle ikke lige der. Okay. Hvad vi går i gang? Giv mig medicin, hvis I har! Du skal tage de der benzin-ting, der er herovre. Hvor? Der, de er her, de er her! Hvor bruger den fucking benzin? Vi er ude? Vi er ude der, men vi er fucking langt væk på vores hjem! Woo! Subscribe, og du får en Teams Doge. Peter, hvorfor restartede du? Du har en motorsav. Du er ikke en motorsav. Just keep on going, man. Peter, har en motorsav. Ja, det er fordi, jeg røg ned fra kanten. Vi skal åbenbart op ad et ræb igen. Vi venter lige på Peter her. Det er maven af Timmys legetøj. Jeg tror altså også, der er et sted, hvor vi kommer ned derhenne. Boys, der er ikke noget. Boys, kan I høre det der larme på mig, boys? Der er en kæmpe motorcykel. Jeg fik heller ikke den her. Give orange meat, give orange meat. Ja, det kan jeg sgu godt se. Den er sgu dernede. Jeg går ned. Kan du tage lige den her? Den er sgu lige der, boys. Den er sgu lige der. Jeg skal fandme ikke have noget at gøre med det der. Nej, nej, nej. Ej, jeg havde tænkt, at lave i den selv. Nej, I fik ikke så kommet. Mop den! Mail! Den er... Det er bare dræben, boys. Den brænder, jeg brænder helt sikkert. Nej, jeg brænder ikke. Hvis vi dræber den, så får vi armor, så vi skal lige dræbe den. Smæk den! Ja, den brænder, Carl, det gør det. Ej, jeg brænder også! De her, de skal jo bare mobbes. Jeg er bare flæk den! Den er god! Jeg er motorsaven! Skin den, jeg skinner den, boys. Skinner den også. Okay, jeg skal hans gear. Jeg har to af det her armor. Okay, kanibalen bugger virkelig meget på mig. Okay, jeg tager den bare, jeg tager den. Jeg har to af de der armor, boys. Ej, ad, dreng, prøv lige at komme. Den her dame, hun ser hænger bare. Ej, det ligner, hun har en Nej, det er en mand, Hjalte. Ej, er det en mand? Han er sgu... Nej, kan det er... Kan ikke se det? Ej, oh, fucking dum. Er det en mand? Ej, det er så ikke. Det er sgu en mand. Så er det derfor, det bullede så meget ud dernede. Boys, kom. Det er værst, at de lavede den detalje. Selvfølgelig. Ligesom pickaxe er uendelig. Kan man bruge... Ja, den er uendelig. Ja, den er uendelig. Den kan gøre sig om. Prøv at arbejde for days! Solovand for nights! Boys, der er et hul her! Lommelygte! Hvor? Han! Der kan ikke være... Der er ikke noget andet. Jo, den har jeg taget for. Jo, Hjalte, der er en lommelygte. Bruger I bare den i stedet for øksen nu? Bruger I også den til at hugge træer? Nej, det kan man ikke. Den har ikke noget blok. Smæk den med kantaner. Jeg har fundet her, hvor vi kommer op, tror jeg. Nej, der har jeg ikke. Mop den! Han er død. Hvordan kom jeg herned? Nå, jeg skal faktisk hjemme en kantana. Fucking ulig mand, man. Du kan bare få noget... Okay, der er en vej her, boys. Der er en vej her. Kom. Nå, kom, tænk, vi skal op her, og jeg kan bare... Der er bånd, boys, der er bånd! Kom op her. Tror vi kommer op på caven nu, er det bare mig? Nå ja, det er ikke. Nej, det gør vi ikke, hvad? Jeg kan høre eller andet. Nej, det her, hvor... Hvad for? Det er bare drip, Hjalte, det er bare drip. Du skal ikke, vi drikke. Nej, boys, vi kan svømme over på den anden side, der er mere. Ja, der er herovre. Ej, vi kommer over her, ej. Ring, vent. Okay. Boys, jeg ved altså ikke, hvad der er. Det er down here. Nej, det er slutningen. Det kunne være slutningen. Vi skal lige loot. Men Peter, hvad mener du? Kom nu, vi skal gå videre. Nej, jeg smak. Kan slutte altså, det her, det er næsten sådan gammel som slutningen. Nej, det er ej. Jo, fordi der var sådan... Ja, lidt, du fik det her spil til at lyde meget mere nøgen, det var. Ja, det er fint. Ja, der er sådan, der er sådan nogle masker. Kom i mobberkanibalen, der er her. Nej, der er ikke, jeg tror det her, der er ikke her, hvor... Jo, det er her, hvor den kæmper mig, der tørker, tror jeg. Er det ikke her? Der er en vej herovre. Ej, det her kan jeg godt huske, det var her. Var det ikke her, hvor der var den, måtte fra? Danny, jeg tager hele lommelygten på, fordi så kan jeg se lidt mere. Vi kan gå længere ned her. Det gør vi. Carl, for helvede, hvorfor går du for? Det er den her vej, vi har lige gået i ringen!
det en anden cave? Nej, det er aldrig den. Nej, man går aldrig... Det caves altid i en... Ja. Det ligner bare virkelig meget, der, der hvor det var, vi kom ud. Hey, tal! Der er tal. Nå jo, ej, vi går ikke rigtigt. Nej, men der er skud til flint der. Hvor? Vi har 10 skud nu, det ligger her. Nå ja, der er skud til flint. Hvor? Nice. Hvor? Der var et, da vi havde flint nu. Kom. Nå jo. A dead end. Hvordan har vi nogensinde tænkt os at komme ud fra den her cave? Ja, nice one. Er det ikke? Ja. Nej. Er der ikke? Jo, der var en anden vej, men den har vi også derfor. Skal vi ikke bare gå ud nu? Gå tilbage op og se i verden. Jeg har faktisk glemt vejen, yeah, vi gået. Jeg har glemt den vej, vi gået. Åh, jo, vi gik om væggen her. Ja. Det er det, jeg troede, der var udgang. Fordi det, kan jeg godt huske, at vi gik ud af sådan en der, så kom vi ud. Bare hold kæft ned, ja, det ved jeg godt. Jeg har en computer. Jeg har lige taget et computer motherboard ud af computeren. Den her kan jeg godt huske. At vi så sådan en halv en. Men nu hvis vi går ind i den anden cave, vi var i før? Jeg tænker, hvis alle brænder sammen. Det kan det ikke, Peter. Yeah. Vi sparer så højt op, vi kan. Jo, vi kan op her. Vi kan. Okay. Så vi... Peter, en cave kan ikke brænde sammen med det. Boom! Jamen, det var sgu da den anden... Vi kom ud af den anden cave. Ja, det er lige nok til at gøre det, Peter, tænker jeg. Basic warfare, ja. Kan man ikke hugge med den der pickaxe, den der sten pickaxe, eller hvad sker der? Old gun armor. Hey, det gør old gun armor. Er det til... Ja, det er så fint. Jeg bygger et bål op. Jeg bygger mit bål op. Kan vi ikke sætte noget varme op? Kan vi ikke sætte det noget? Det er pikke det her, boys. Bygge det her bål. Er det godt? Hvad hvis vi brænder vores hus sammen? Boys, I bygger på virkelig mange bål. Boys, jeg kommer til at sætte virkelig mange bål. Number 15. Jeg laver lige noget mad på bålet, boys. Vi er lidt hungry her. Jeg æder min candy bar. Hvor lang tid tager lige at køre? Tak. Flashing. Okay, jeg lægger lige. Vi klarede en af de der store på første dag. Carl, hvorfor skulle du lige tage min... Det var min! Jeg bygger sådan en vogn, hvor jeg bare kan putte hele pisset på. Se. Er den ikke allerede fyldt helt op? Nå. 2-3, jeg kører bare med sådan en hel vogn. Vi skal have sure mange flere bål inde i vores base. Vi skal have sådan en hel bålet base. Yep, skal vi lave i midten her? Skal vi så ikke lave det der kæmpe bål der? Vi skal også her i midten her, skal vi så ikke lave det der kæmpe bål, så lave nogle bænke ved siden af, så sådan en lejrhygge. Ja, lav det. Hvad fanden er det, I gang med at bygge herude med pindene? Ja, det er sgu da 10 pinde på den her! Back. Jeg skal lige se en secret. Boys, der er 10 pinde lige her! Jeg vil prøve at se min secret pinde stadig. Nej, det er jo ikke. Played, well played. Ja, vi brænder ham oven på bålet. Altså, han brænder. Vi brænder ham bogstaveligt talt oven på bålet. Hvordan kan det der træ ikke blive stille, det der? Jamen, det er fordi, det er et spil. Vi får k***et af det der. Okay, jeg skulle ikke rigtig gå tæt på ham der, kan jeg lide mig. Jeg har ikke glemt, jeg har kjole på. Lidt gem. Gas her, boys, der er gas. Right there. I know. Hvor er der? Nå, boys, kom, vi skal den her vej. Right there. Hvor f*** er vi? Oh my god. Boys, nej, det er det her, hvor vi kommer ud på siden af grotten. Det er der, hvor vi kommer ud på siden af grotten. Hjælp, vent. Nå, det her, hvor klatreudstyr er. Og på kigge. Det skal vi have. Ikke? Ingen skal høre, de er. Er I klar? Så du okay. Ej, det håber jeg ikke. Nej, man kan hoppe ud over her, selvfølgelig, hvis man gerne vil gå sådan. Mop den. Let's go. Mop den. Så er det nede her. Og man skal passe på, at man ikke falder, for ellers er det bare rigtigt. Life of my addiction, I'm getting tired of all the same shit. I wanna see my family, wanna see my friends. I've been slept on like my name says, and I'm pretty far from being